januar 2011 opstod der et folkeligt oprør i Nordafrika. Det startede i Tunesien, bredte sig til Egypten og fortsatte til Libyen. Den revolutionære ånd, som suste igennem regionen, fik hurtigt betegnelsen det arabiske forår, fordi frihedstrang og demokratibevægelser pludselig spirede i lande, som ellers gennem årtier var blevet styret af diktatorer. I Tunesien og Egypten gik det hurtigt og godt. I løbet af få uger, med massive og generelt fredelige demonstrationer, fik folket vippet magthaverne af pinden. I Libyen udviklede det sig til en decideret borgerkrig, hvor en række vestlige lande under NATO-ledelse hjalp oprørsbevægelsen med at få styrtet oberst Gaddafi. I denne specialudsendelse af Cosmo vil jeg undersøge, hvordan EU og NATO har forholdt sig til den nye situation i Nordafrika. De nordafrikanske lande, hvor oprørerne fandt sted, er med deres placering lige syd for Middelhavet i Europas naboer, og EU følger derfor naturligvis udviklingen meget nøje. I forbindelse med Lissabon-traktaten har EU udnævnt en fælles repræsentant for udenrigs- og sikkerhedspolitik, Catherine Ashton. Formålet er, at EU skal tale med én stemme i stedet for 27 i netop sådanne situationer som det arabiske forår. Den danske ambassadør i Belgien, Poul Skytte Christoffersen, var i 2010 Lady Ashtons særlige rådgiver i forbindelse med etableringen af EU's fælles udenrigstjeneste. Jeg spurgte ham, hvilke instrumenter der ligger i den udenrigspolitiske værktøjskasse, når man står over for lande og diktatorer, som man ønsker at påvirke. Altså, såvel som EU, som på nationalplan har man jo mange forskellige og meget forskellige artede instrumenter, man kan bruge med henblik på at fremme ens synspunkter og ønsker på international plan. Altså, startende med at sige, hvad er vores holdning, hvad ser vi gerne ske. Der kan være gulerødder i form af finansiel støtte, hvis det, som vi kræver af den ene eller den anden art, også kræver finansiel indsats. Vi kan belønne med sådan noget som handelsindrømmelser. Vi kan støtte regeringer, der forsøger at bekæmpe for eksempel narkotikaproblemer eller lignende ved at give dem specielle handelskoncessioner, som vi har gjort fra tid til anden. Men der er selvfølgelig også stokken af forskellige art. Det første, man vil gøre, er vel at forsøge at overtale andre til at være med til at lægge pres på et land, gerne andre lande, som ligger i nærheden, og som traditionelt har en større indflydelse over det pågældende land, end vi har gjort, end vi har. Altså, ofte for eksempel i Middelhavsområdet ved Tyrkiet, ved et land, som har bedre kontakter, end vi nogle gange har, og som i hvert fald for eksempel over for Syrien indtil for nylig havde en bedre kontakt, end vi havde. Du så går op i værktøjskassen, så kommer der selvfølgelig også muligheden for at lave økonomiske sanktioner. Det er et værktøj, som man skal dosere med forsigtighed. For ofte, hvis for eksempel formålet er at påvirke en diktator, skal man jo vælge sanktionsmuligheder, der påvirker ham og ikke skaber yderligere problemer for civilbefolkningen, som ofte er offer for hans undertrykkelse. Der tror jeg nok, vi har lært en del i de senere år, altså fra Irak-situationen, hvor vi havde sådan meget brede sanktioner, som måske i sidste ende styrkede diktatoren og gik mere ud over befolkningen, så i en vis forstand var counterproductive. Så vi bruger mere og mere, hvad vi kalder smart sanctions. Vi forsøger at ramme individuelt diktatoren, hans omkreds, hans familie, blokere bankkonti, han måtte have i udlandet,
blokere indrejsemuligheder i EU, den type ting. Og så kan man altså gå helt over til militær intervention, som vil være det mest ekstreme instrument, vi kan bruge. Så det er i hvert fald nogle af de vigtigste instrumenter, vi har. Det arabiske forår har været en stor udfordring for den fælles udenrigstjeneste. Den fælles udenrigstjeneste var startet med at fungere i december måned sidste år. Og pludselig stod vi over for en af de mest omfattende begivenheder, som vi har kendt i efterkrigstiden i Europa eller Europas nærhed. Altså det eneste, der rigtig kan sammenlignes med det, vil jeg sige, er murens fald og genforeningen af Europa efter 89. Det er en udfordring af samme dimension. Og derfor har alt ikke forløbet, som det måske burde gøre, eller som det forhåbentlig vil gøre i morgen. Der har været flimmer, der har været ting, der er sket, som ikke har været præget af den største kunstneristiske kvalitet. Men jeg mener alligevel, at med de vanskeligheder, der har været, har EU trods alt spillet en ikke ubetydelig rolle i situationen omkring det arabiske forår. Jeg vil prøve at give forskellige eksempler. Altså, det første problem, vi stod overfor, var jo sådan set at skifte politik fuldstændigt. Altså, alle europæiske lande med få nuancer havde jo indtil det startede i Tunesien levet med en Nordafrika-politik, som prioriterede stabilitet frem for menneskerettigheder og støtte til civilsamfundet. Hvis vi ikke havde haft EU, og hvis vi ikke havde haft det samarbejde, så er jeg ikke så sikker på, at forandringen i den europæiske holdning var kommet så hurtigt og så markant, som den kom. Og i og med, at du havde denne markante ændring i EU's holdning, så tror jeg også, at det var medvirkende til, at skiftet i Nordafrika, i Tunesien og senere i Egypten skete langt hurtigere, end det ellers ville. De folkelige opstande i Nordafrika kom tilsyneladende ud af det blå og overraskede både politikere og diplomater i EU. Jeg spurgte ambassadøren, hvorfor de ikke havde haft fingeren mere på pulsen og var bedre forberedt. Hvis jeg tænker tilbage på tiden før murens fald, hvem havde forudset, at muren kunne falde så hurtigt? Den kolossale omvæltning, der skete i Mellem-Europa. Og det var trods alt endnu tættere på os. Så jeg har ikke noget godt svar på spørgsmålet, hvorfor vi ikke ser ting, der kommer, men må kun konstatere, at det er altså nogle gange svært at se de underliggende strømme. Man kan selvfølgelig anklage den fælles udenrigstjeneste og EU-systemet for ikke at have set det komme. Men der er mit svar, at det var der heller ingen andre, der havde set. Altså, det var der ingen medlemslande, der havde set, og det var der jo også meget få mennesker i de pågældende lande, der selv havde set. Selvfølgelig skal vi blive bedre til at opdage de tendenser. Det er også noget af det, som den fælles udenrigstjeneste gerne skulle bidrage med, nemlig mere analyse, mere grundige analyse og gennemgang af, hvad der sker i forskellige steder i verden, for at vi bliver bedre til at se, hvad tendenserne er. Og så en af de konsekvenser, som jeg selv synes, man bør drage af, at vi var så dårlige til at se, hvad der skete, det er, at vi, når vi er observatører
i hvad der sker i et land. Skal vi være observatører på alle plan og ikke tro, at man får altid de rette informationer og den rette opfattelse af, hvad virkeligheden er, ved at holde sig til officielle myndigheder og kilder. Altså, vi skal også ned på græsrodsplan og have kontakter på mere lav plan, eller på det menneskelige plan, for at kunne opdage disse ting. Hvad Poul Skytte Christoffersen her ikke siger, er, at lige indtil de folkelige opstanden begyndte i Nordafrika, så var EU's politik, såvel som de enkelte medlemslandes politik, faktisk at samarbejde med diktatorerne. På trods af, at vi i EU og Danmark udmærket har været klar over, hvilken undertrykkelse der har fundet sted, så har vi ikke løftet en finger for at udbrede demokrati og menneskerettigheder, før folket selv smed tyrannerne ud. Mere påtrængende er vores idealisme altså heller ikke. Jeg spurgte Poul Skytte Christoffersen, hvorfor udenrigspolitikken er på den måde. Når linjen i EU indtil nogle få måneder siden var at vægte stabilitet i Nordafrika mere end støtte til menneskerettigheds synspunkter, var det vel ud fra en måske misforstået, men hvad man troede var egen interesse. At vi havde en helt afgørende interesse i at skabe stabilitet og have et stabilt Nordafrika, især med en konflikt som den konflikt, vi har i Mellemøsten løbende. Det var sådan en blanding af, jeg vil sige, egen interesse og strategiske overvejelser om, hvad man skulle gøre. Og så må vi jo erkende en manglende forståelse for, hvad der skete i samfundet. Altså, ingen havde øje for, at at der var kræfter under overfladen, der kunne lede til, hvad der skete i Tunesien eller i Egypten. På Center for Militære Studier ved Københavns Universitet sidder Christian Søby Christensen og forsker i sikkerhedspolitik og strategi med fokus på NATO. Jeg spurgte også ham om forholdet eller misforholdet mellem idealisme og opportunisme i udenrigspolitik. Jeg tror, det er en rigtig god blanding af opportunisme og idealisme, men det handler også, kan man sige, hvis man kigger på situationen en lille smule kynisk, så handler det jo også om, hvor man kan tillade sig at være idealistisk. Jeg tror, der er rigtig mange politikere, også udenrigspolitikere, som gerne vil være idealistiske, men det handler også altid om nationale interesser, som kan komme på tværs af idealisme, men det handler også om ressourcer og hvor meget man faktisk kan øve indflydelse. Vesten, herunder NATO og EU og USA's politik overfor den her region, kommer tit til at fremstå dobbeltmoralsk eller skizofren. Og det er fordi, man har dels en hensigt om at fremme den demokratiske udvikling i regionen, men man har også en hensigt om at sikre stabilitet i regionen. Så det vil sige, at man nogle gange så spiller man på diktatoren, og nogle gange så spiller man imod diktatoren. Og det afhænger af konkrete interesser. Det handler om villighed til at sætte politisk kapital over styr. Og Egypten er et godt eksempel. Mubarak og det egyptiske regime var nær allieret med USA i regionen. Og man har brugt lang tid på og mange økonomiske ressourcer på at støtte Mubarak. Men på den anden side, så var det heller ikke særlig længe, og der skulle ikke særlig meget opstand i Kairos gader til, før amerikanerne skiftede hest. Og det skiften hest, synes jeg, er et godt udtryk for, hvordan de her to politiske dynamikker eller hensigter kan spille ud på forskellig vis. Og det kan nogle gange komme til at fremstå som dobbeltmoralsk, og er måske også et udtryk for i hvert fald de realpolitiske begrænsninger, der er på, hvor moralsk en udenrigspolitik man kan føre. NATO's strategi i regionen, for så vidt man har haft en strategi, jeg tror i høj grad, det her det er også noget med at finde på, hvad man skal gøre, som begivenhederne udfolder sig, fordi det går rigtig, rigtig hurtigt, det her. Så sådan en,
en velgennemtænkt, langsigtet strategi, som lige præcis er afpasset, hvad der sker nu, tror jeg ikke, man skal forestille sig der. Jeg tror, man har haft nogle grundholdninger, hvorudfra man har taget nogle beslutninger. Den ene grundholdning, det var, at de reformer, som er en konsekvens af de her folkelige opstande, var på lang sigt i hvert fald en god ting, og var i linje med i hvert fald store dele af NATO og Vestens politik over for regionen, på den ene side. På den anden side, så har revolutioner har en tendens til at være ukontrollerbare og være voldelige, kan have nogle negative konsekvenser. Der tror jeg, at man også har været klar over ret tidligt, at det kunne være, at det kunne komme på spil, at en eller anden form for militær intervention på et eller andet tidspunkt kunne blive en konsekvens. Og det så vi så, at det blev i Libyen. Men jeg tror ikke, det var noget, man havde haft sådan store planer om på forhånd. I Libyen tog begivenhederne en mere dramatisk drejning end i Tunesien og Egypten. Oberst Gaddafi satte hårdt ind mod demonstranter og oprørere, og det udviklede sig hurtigt til en decideret borgerkrig. Poul Skytte Christoffersen forklarer her, hvilken rolle EU og den fælles udenrigstjeneste spillede i Libyen. Der er jo mange, der opstiller Libyen som en fiasko for EU. Det var selvfølgelig også en situation, hvor vi ikke optrådte så samlet, som situationen var, for så vidt angår Tunesien og Egypten. Vi blev splittet på spørgsmålet om militær intervention i Libyen med på den ene side Tyskland, i realiteten støttet af ganske mange af de nye medlemslande, der var imod en militær intervention i Libyen, og så resten, mindretallet, når der kom til stykket, som ønskede en militær intervention med henblik på at beskytte civilbefolkningen. Når jeg sammenligner den situation med den situation, vi havde 10 år siden i forbindelse med Irak-situationen, hvor vi havde samme split tværs ned igennem EU's medlemskredse, så var situationen denne her gang trods alt meget anderledes. Selvom der var uenighed om intervention, så fortsatte vi alligevel en fælles politik over for Libyen med mange andre aspekter. Og jeg vil endda sige, at i forbindelse med definitionen af, hvad den militære aktion skulle gå ud på, var der sådan set også enighed. Altså, det var fra europæisk side, at man ligesom definerede rammerne for den militære aktion, der skulle løbe af stablen, og som blev godkendt af FN's Sikkerhedsråd. Hvis der ikke havde været et EU, så er jeg ikke så sikker på andet, end at britterne og franskmændene ville have gået ind uden en FN's Sikkerhedsrådsresolution, og hele aspektet med den regionale forankring ikke havde fået den vægt, som den fik ved den beslutning, der blev truffet af stats- og regeringscheferne. Og så har vi altså også i Libyen været aktiv på en række andre områder, som måske ikke har fået så meget prominens. En af de vigtigste opgaver i begyndelsen var jo evakuering af fremmede i Libyen. Der var vores egne statsborgere. Det var et lille antal, men der var næsten 2 millioner fremmedarbejdere i Libyen, som skulle ud af Libyen hurtigt. Og EU var faktisk en meget vigtig aktør i at sikre den evakuering. Situationen i Libyen udviklede sig to spor. Dels på jorden i Libyen, og dels i det internationale spil om, hvad hvem skulle gøre. Og hvad hedder det? Opstanden blev jo slået hårdere og hårdere ned af Gaddafi, og det udviklede sig til borgerkrigslignende tilstande, hvor man kunne være nervøs for,
at det ville have store omkostninger for den civile libyske befolkning. Og Gaddafi nærmede sig Benghazi, oprørernes højborg. Så på den måde så var situationen presset for, hvad skal man kalde dem, anti-Gaddafi-styrkerne i Libyen. På den anden side så foregik der et spil, et internationalt spil, om hvad man skulle gøre ved det. Og der er det helt afgørende for, at vi endte med en intervention, altså først et flyveforbud og nu den her bombekampagne, som NATO har stået i spidsen for. Der var to ting, der var helt afgørende for, at det kunne lade sig gøre. Måske tre ting, der var helt afgørende for det. For det første var der store europæiske lande, som satte det her på dagsordenen. Dels i NATO, det er Frankrig og England, der satte det på dagsordenen i NATO. Det er centralt, at der er nogen, der sætter det på dagsordenen i NATO. For det andet, så endte forhandlingerne i FN's Sikkerhedsråd med, at der kunne vedtages en resolution, som gav NATO ret til at bruge militær magt. Og ikke mindst den tredje ting, som er, at der var en vis grad i hvert fald af regional opbakning til, at et flyveforbud var det rigtige at gøre. Så der var nogen, der var interesseret i at bruge militær magt, og der var international legitimitet, dels fra FN, dels fra regionen. Derfor blev NATO så involveret. Og det er klart, det var en politisk udfordring for NATO, at det ikke var verdens klareste FN-mandat. For det første var det ikke alle medlemmer, der stemte positivt for. For det andet er selve resolutionsteksten ikke det mest klare diplomatiske dokument. Det betød på den ene side, at man kunne være politisk uenig om, hvad det egentlig var, man havde besluttet. Men på den anden side gav det også politisk rum for, at man lidt selv kunne udforme, hvad det var, man havde besluttet at gøre. Jeg tror allerede, da demonstrationerne i Libyen begyndte at blive til et oprør, der allerede på det tidspunkt var der sådan en selvransagelse i gang i vestlige hovedstader, om man egentlig ikke skulle have gjort mere i forhold til Tunesien, om man ikke skulle have presset mere i forhold til Egypten, fordi nu, historiens vingesus blæste gennem ørkensandet i Nordafrika, og der må man jo, når man er en politiker i et land, som man selv synes er et væsentligt land, der må man jo også ligesom presse historien i den retning, man gerne vil. Ikke? Og jeg tror, der var sådan en fornemmelse af, at man ikke havde gjort nok. Og her var så muligheden for, at man faktisk kunne gøre noget. Og så jeg tror, det handlede i første omgang om, at man skulle gøre noget. Og hvad kunne man så gøre? Ja, for det første skulle det gå hurtigt. For det andet, så skulle det også give mening. Og der er militæret et godt redskab, fordi de kan rykke hurtigt måske gøre en forskel hurtigt. Det er i hvert fald et nemt redskab at tage op af kassen. Også et helt vildt farligt redskab. Når først man går i krig, så går det aldrig rigtigt, som man havde forestillet sig. Det er farligt politisk at indlade sig i den her slags operationer, og det er også enormt omkostningsfuldt. Altså, det er en enormt dyr operation, selvom det i forhold til både Afghanistan og Irak er en lille militær operation, så er det stadigvæk en dyr affære. Der er næppe mange i verden, som begræder Gaddafis fald fra magten i Libyen, og som sådan har NATO's deltagelse i konflikten været en succes. Men det er ikke ret længe siden, at Gaddafi, Mubarak i Egypten og Ben Ali i Tunesien var fine venner med både USA og EU. Vi accepterede deres udemokratiske regimer og løftede ikke en finger for de undertrykte folk. Og der er stadigvæk lande i verden, hvor USA og EU dyrker handel og samkvem med diktatorer, i stedet for at finde instrumenterne i værktøjskassen frem og hjælpe folket på vej mod demokrati og menneskerettigheder. Det har jeg prøvet at få en forklaring på. Jeg tror, der hos mange er en mistanke, en tro på, at også når vi taler om diktaturstater, som Syrien eller Hviderusland eller andre eksempler. Man kan nævne, at det er sådan økonomiske interesser, der er afgørende for, hvilke instrumenter vi griber til. Og selvfølgelig spiller økonomiske interesser en rolle. Det er klart, EU's udenrigspolitik går ikke ud
alene ud på at sprede vores værdier rundt om i verden. Det går også ud på at sikre vores legitime interesser af den ene og den anden, den ene og den anden art. Men i de eksempler omkring diktatorer, der tror jeg, det er en vurdering af, hvad der er mest effektivt i en given situation. Også hvad vi kan få vores befolkning med til. Militær aktion er dyr, er omkostningstung, både ressourcemæssigt og menneskeligt. Det er noget, man skal være meget varsom med at gribe til. Vi har jo set også både i Irak og Afghanistan, hvor svært det er at fremme udenrigspolitiske interesser gennem anvendelse af militære våben. Nogle gange er det den eneste mulighed, men man skal tænke sig meget grundigt om, inden man begynder at anvende det instrument. Jamen, altså, politisk kan man jo udtrykke sin utilfredshed med, hvad der foregår på flere forskellige måder. Ikke? Altså, man kan udtrykke sin bekymring, man kan fordømme, hvad der foregår, og så kan man så tage skridt, som ikke bare er retoriske. Der er skridt ofte form for sanktioner. Lektien fra Irak i 90'erne, det var, at de her sanktioner altså også har nogle omkostninger, specielt for civilbefolkningen. Så derfor så er de sanktioner, man indfører, er som regel nogle, der er meget målrettet mod enkeltpersoner i regimet. Det har man også gjort i Syrien. Men de fordømmelser og de sanktioner, man vedtager, kan selvfølgelig optrappes i omfang og i hårdhed. Men så er der ikke så meget mere at gøre. Så kan man, en del af dem kan være udrejseforbud og indefrysning af midler, statens midler, eller regimet, eller eliten omkring regimets midler i udenlandske banker. Men når man så har gjort det, så er der udover, hvad hedder det, sådan militære eller halvhemmelige midler ikke så meget at gøre. Så man kan, efterretningstjenester kan støtte oprørsbevægelser eller oppositionsbevægelser, eller man kan, og så kan man så optrappe til mere eller mere, hvad skal man sige, almindelig militær intervention. Men politisk så ender man ved en eller anden form for sanktionsregime, som jeg i hvert fald ikke er særlig positiv over for, hvor stor en effekt det vil have, hverken på Gaddafi eller på Assad i Syrien. Så samtidig de militære redskaber mere eller mindre er udelukket, betyder det faktisk, at man kan ikke gøre særlig meget mere end det, man allerede har gjort.